Hvad så der, folk? Hej. Det er mig, Kasper. Niklaus. Nej, Tina. Nej, fuck. Tina, det. Tina, i dag har jeg ikke taget min mor med. Jeg har taget Kasper med. Vi er hjemme hos ham. Så det er bare, vi skal begynde. Det er sådan nogle stærke nachos med sådan noget dybt noget på. Kom. Er det der? Hvorfor? Hvad er det der? Jeg tager 3 på en gang. Du skal have det der på. Det brænder lidt på tungen. Tager sgu lige mere. Det smager godt. Det brænder bare lidt på tungen, når man har spist dem. Det smager eddermame dejligt. Du kan så meget drikke. Hold det kæft, det smager godt. Hvorfor du skal ikke prøve at tage 3 på en gang? Jo, der skal det. Ej, jeg tager 2 på en gang. Prøv at se, hvordan kan det kun en hel. Nå. Fucking brænder. Jeg giver en fjernsyn og se, hvad... Ej, det var så sødt, det her. Mig og bare har gode. Hvad? Så hvordan Kasper flækker ud. Specielt det med det der døbelse. Så her. Det her. Og prøv lige at lige have blået. Og den er kun på medium. Medium. Vi skulle have haft den på hard. Hvis I også bruger den med de der, vi spiser tortillas, så er det dem her. Her så skulle op. Fuck, han er stærk. Det smager godt. Tak for den. Er det stærk? Nej. Jo, det er også. Oh my god. Det begynder også at brænde lidt, når man har spist så mange. Fuck, der er meget chili på den her. Prøv at se det der. Oh my god. Den tør jeg ikke spise. So close. Fuck. Fuck, den er varm. Fuck, den er varm. Nej, den er sgu da. Den er så. Jeg vil godt lide at trække mig væk fra kameraet. Jeg skal lige se mig gå spise. Så jeg har mælk. Og han har vand, og jeg har vand. Hjælper det ikke? Jo. Jeg synes vand det hjælper mere. Har en lille musik, jeg skal. Ja. Jeg håber, det er spiser helt den her med chili. Ej, fuck, der er også meget chili den her. Okay. Så det var mælkestil. Ja. Hvorfor gør jeg det her nok? Det var ikke noget, om hans computer er gået i stykker. Eller, han tror det meste ikke er gået i stykker. Det er stærkt. Hvordan kan du gøre det der? Den er ekstra stærk med. Det bliver en lidt lang chili video.
man gerne vil gøre det der. Oh my god, what shot. Jeg vil se det der. Ja, ja. Og så bare lige vil sige, det er ham der, I kender godt måske Benjamin Jønsson. Så jeg synes, han overvurderer med det der chili-spidsen. Så stærkt kan det altså ikke være. Det er verdens stærkeste chili. Nej, det er... Jo, det er en habanero. Det er verdens stærkeste chili. Nej, det er sgu da ej. Jo, dem kan man sgu da købe på chilier. Og chilier, de er sgu da sjældne. Altså stærke chilier. Prøv at se den her. Se. Oh my god, min mund den brænder lige nu. Men jeg er ikke en tøsdreng. Så til at have en det. Nå, superheld. Jeg er superheld. Okay, godt. Okay, godt. Hvor er det stærkt? Skal vi se om det her hjælper? Nej, hvad var det her? Nu skal vi lige se om det hjælper. Hey, det er ikke Karlet. Nej, vi skal lige se om det hjælper. Nej, det er ikke fint. Den er fint. Du skal godt lige tage en tår af den og se. Så får jeg lige den lidt. Fuck mig. Ej, det hjælper faktisk. Druk af det. Bare lige så. Jeg sagde, du skulle drikke af det. Jeg havde ikke mere vand. Jeg skulle have noget mere vand. Fuck med min stemme galt. Min stemme begynder at blive værken. Fuck mig det irriterende. Gå og hente noget vand for helvede. Sådan her ser vi ud. Vi lægger snart en video ud med Advanced Warfare. Du milde dig. Okay, nu skal jeg gætte, hvad jeg kommer ind foran kameraet. Okay, tak. Og jeg har ingen abonnenter, så hvis I ikke gider, skriv det nede i chatten. Eller nede i kommentarerne. Hvis I ikke gider smide et like ned og abonnere min kanal. Ja. Og komment, når jeg har brugt den. Og hold op, sig nej. Send også, eller sig. Og så på deres video. Ja, overfyldt. Så skal vi så meget gerne sige det til alle mulige andre folk, så de også kan komme og se deres video på nat. Vi vil gerne være lidt mere berømte. Ja, vi vil gerne have sådan, folk kender os. Altså nok, alle vores videoer, de nok har set en gang. Så, mindst. Ja, mindst. Men hvis så heldigvis har en video, der bliver nok 19 gange. Var det ikke det? 19, 17. Ja. 17. Det er ret mange. Ja. Men den her video, den er desværre ikke slut endnu. Nej. Der går lige noget tid. Jeg tror så ikke, jeg har så. Ja, det står ikke.
Så er det til at den bedste lidt af det. Nej, jeg er sådan. Ja, fint. Er du klar? Sidste. Fucking start. Jeg prøver at suge det der chili af min tunge. Ej, godt, den bliver helt værd ned på mig. Ja, nu går du lige få kamera, så vi ikke kan se mig igen. Og jeg prøver at suge alt det der chili af. Nå. Nu er det den her video. Nej, jeg skal lige have min sidste chili. Og jeg skal lige have min sidste vand. Okay, Viggo. I kan ikke lige se os lige om, jeg skal lige se noget til Viggo. Okay. Her ser jeg så også. For helvede, du har smidt vand på jorden! Oh my god, den var 11 minutter. Ja. Det er sidste chili. Ja. Sidste nachos. Med chili. Med habanero på.